her, og så lidt sådan der. Ikke i det her sne. Jamen, hvordan skal vi spille bolden? Den triller og hopper sådan der. Hvad skal det der hjælpe, Kasper? Jeg skal lige gøre plads her. Hey, hvor er den fræk! Løft den! Klap her. Ej, undskyld. 1, 2. Ej, pas nu på, Brigitte. Det er så frækt. Han er på 0, 0, 0. Meget der styrer det. Tænk hvis en dag, der kommer så meget sne, at jorden bliver eller det kan det ikke i Afrika. Der er for meget varmt. Ved I, hvad det der har været engang? Ved I, hvad det var engang? Det var et fangehul. Det der engang, det var et fangehul. Siger jeg. Fangehul. Det der, restauranten. Kan du se? Næsten alle de der roder og ting der er små. Har jeg nogensinde... Har du kunnet huske, at jeg var oppe på taget? F. Det var altså lidt sjovt. Se på det der virkelig er et hotel. Nej. Det er kedeligt bare at feje, og så ikke føre nogen samtale. Kom nu, mand. Jeg mener. Nej! Sådan går det med snyder og... Kom nu, mand. Har ikke hele dagen. Så knald dog til, Niels. Det er den eneste måde, han kan lære det på. Jeg har den! Det er min! Nej! Stiv tøjler! Det sætter han der. Så går du ud og henter den med dig. Og fis ud med dig. Skal du spørge, om vi skal smadre det i fodbold? Okay. Hey.
1 eller sådan noget. Længere op når I sgu ikke. Længere når I ikke op. Sådan. Godt mål, mand. Godt mål af mig. Det er godt lavet af mig. Mål, det der mål. Nej, hvor I plager. Hvor I plager det. Min tår. Hvor faldt du af? Er du gal, en dreng? Hvem er ham der? Se ham der, du har klaret dig selv, ikke? Ja, vi ser bare sige røv, I ser bare alle sammen ned. Der er ikke nogen, der har sagt... Du se, jeg tager ham. Hasim, kom nu, Hasim. Nej, lad Hasim bare. Nej, det er Hasim, du tager bolden. Mit skår din navn, mand. Hallo, hvor er Bobby? Hvor er Bobby? Hvem? Bobby, han er ved at blive så fed, som han kan søge. Bliver han kørt hjem? Han spurgte, om han kan søge, for det kører der. Helt hjem? Hallo, der er frispark til... Hvad hedder han? Ali? Ja, der. Slap bag, Lasse. Det er bare fodbold. Ej, kom igen, Niels. Men ellers, det var godt, det der. Ej, tænk, hvis der er nogen, som slår en brud. Tænk, hvis der er nogen, som slår en brud lige nu. Godt det der. Ej, man skal ikke blive sur på afrikaner, forstår du? Mennesker er mennesker. De skal behandles godt. Drop mobning. Er du med? Hvem? Omar? Den der numse der. Kom væk med dig, jeg vil gå væk med dig. Fjern dig fra mig. Kom så, Ali! Så sad den kraftedeme. Godt, Steff. Ej, ja. Ej. Has, er du okay? Er du okay? Jeg gjorde det bevidst. Det gjorde jeg. Ja, han er okay. Kom, vi kører. Jeg synes, I er lidt tørre. Britt, kom lige ind. Står alligevel bare fryser. Sig lige, hun skal være med, Bobby. Tag det lidt.